skraldespand. Kunne det ikke være sygt, hvis vi fandt noget pant derinde? Jo, kom. Der er plads. Er der pant på? Ja, der er pant. Der er PT. Ja, kom. Hurtigt op i brusen. Ja. Kom. Nej, gå ikke ned! Ikke på bordet! Måske igen. Vi skal op i brusen. Nej, det tror du ikke lige skal. Jeg følger med her. Støj! Ja. Hvad skal vi? Kom. Op i muren. Hvad skal vi? Kast af jer. Hænder op ryggen. Vend jer rundt. Ja. Nej. Kæft. Hold nu kæft. Kom med. Ej, du bliver. Ind for helvede. Hvor er det? Ind. Kom. Hurtigere. Læg dig ned. Mit hoved. Min fuck. Freddy, er det dig? Freddy, vågn op. Hvor fuck er vi? Jeg har ingen idé. Hvad fuck er I? Hvad fuck er du? De blege svin. Hvad fuck kalder du mig? De blege svin. Er du døv? Freddy, stop! Stop! Hvad for den? Freddy, stop! Du slås med dem. Du kender dem ikke engang. Fint. Nå, fucking træls. Ja, det var han sgu. Klam svin. Hej, hvad hedder du? Jeg hedder Jonathan. Hvad hedder du? Benja. Godt, tag plads. Velkommen, børn. Vi skal i morgen lege nogle lege. I får udleveret noget mad om lidt, så I kan være parate til legene i morgen. Kunne du ikke bare sige, at du vinde i lotto? Jo, det kunne du egentlig godt. Mange millioner trods alt på spil. Hvad fanden laver han her i livet? Så er det cirka 100 millioner. Stille! I får om lidt udleveret noget mad herom bagved. I går en efter en om og tager noget mad. Vi starter med dig, så er det dig og dig. Okay, I tager en drikkevare og en madpakke. Er I med? Ja. Det bliver godt nok også svært at få noget mad. Jeg er fandme sulten. Men der tror de, der er mad. Jeg har virkelig ingen idé. Jeg håber, det er snart i hvert fald. Jo, altså. Hej, kom med. Ja. Hvad skal jeg? Tag det mad der. Okay, jeg tager det. Hvad er der i? Det du har brug for. Tag måden. Er det virkelig alt, vi får? 2 pizzabrød og en pille? Gå! Hvor er vi? Kom, gå videre. Hvad skal vi? Kom, kast dig her. Gå videre. Hurtigere. Hej børn. Vi skal nu lege gemmeleg, som den første leg. Om lidt skal jeg løbe ud i skoven, som I ser bag jer. Og gemme her. Lejen begynder. 10 sekunder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
tror, du bliver dræbt, hvis I bliver fundet. Hold nu kæft, det er bare en leg. Nej, dræb mig! Dig der, kom herover. Mig? Ja, hvem skulle det ellers være? Hvad var lige du hed? Jeg hedder Jonathan. Hvem er jeg? Frederik. Jeg hedder Vilas. Det var godt nok vildt, at de skudte Benja. Ja. Selvom han var nu lidt træls, men altså, det er godt nok. Ja, det er ret vildt. Det var lidt voldsomt. Ja, det var ret voldsomt. Hvad tror I det næste er? Næste leg? Ja, en af det ikke. Det ved jeg ikke. Tip, jeg ved det ikke. Ja. Yeah. Åh, hvor er den? Hvor kæft, går videre? Kom ind i skuret. Hvor fuck er vi? Hej børn. Vi skal nu lege os anlege. Den maskerede mand siger. Det er nøjagtigt det samme, som Simon siger. I burde gerne kende det. Ikke op? Ja. Og dig? Ja. Rød banen. Godt. Lad os starte. Den maskerede mand siger op med højre arm. Den maskerede mand siger ned med højre arm. Den maskerede mand siger frem med venstre ben. Den maskerede mand siger tilbage med venstre ben. Venstre arm op. Nej. Vis. På rød bane. Godt børn. Det er den tredje og sidste leg. I skal gætte, hvad for en hånd jeg har den her sten i. Hvis I får stenen, så er I videre. Men hvis I får den hånd, hvor stenen ikke er i, så dør I. Er I med? Ja. Er I helt sikre? Er I med? Ja. Godt. Du starter. Ja. Jeg tager den op. Det er rigtigt. Yes, man. Jeg tager den her. Jeg tager den. Nej, den her. Yes, man. Jeg tager den her. Løb ind. Tag for drengen. Ja. Den er, nej, den er. Ja. Oj. Nej. Buddy. Nej. Hvor er jeg? Tillykke. Du vundet 5 millioner kroner. Om lidt vil du blive transporteret væk herfra med den her taske her. Du vil vende tilbage til dit normale liv. Bare med 5 millioner kroner ekstra. Tillykke. Tag pengene.